Hej, mit navn er Michael Jensen. Jeg har produceret den her video sammen med Benny Larsen og Jesper Christensen. Vi har alle sammen, alle tre, haft jagthunde igennem de sidste 20 år. Og nu er vi kommet dertil, at vi kunne godt tænke os at lave en DVD eller en video om hundetræning. Det er ikke en hundetræning, der henvender sig til markprøvespecialister og markprøvefolk som sådan. Det er en hundetræningsvideofilm, som gør, at det skulle være en lille smule nemmere at træne en helt almindelig jagthund fra den er 8 uger til den er fuldt trænet og færdig jagthund. Der er mange mål og midler, hvorpå man kan træne sin hund. Men vi har valgt at bruge de midler og de måder, som vi synes er de rigtige for vores hunde. Det er fra de 8 uger til de færdige jagthunde, og det er indenfor, det er udenfor. Det er lederskabsøvelser, det er bitte små træningssessioner, hvorved hunden lærer at holde øjenkontakt og få med mindst mulig måde, på mindst mulig måde få gjort en færdig trænet hund ud af det her. Når man har købt en valp, som man ved skal være en færdig trænet jagthund, når den når en alder af halvandet år, så er der kun ét mål. Det er, at vi vil lave en færdig trænet jagthund. Det man skal huske på, det er, at der er mange midler til at træne den her hund. Og det er det, vi ligesom vil forsøge at give videre i vores videofilm, at man kan gøre det på mange forskellige måder, men de skal dog kunne sidde, de skal kunne stoppe på fløjten, de skal kunne abortere, de skal kunne dirigeres, de skal kunne rejse et stykke vildt og stadigvæk være i hånd. Vi vil også vise, hvordan man gør med hunden indendørs, det vil sige indenfor. De fleste hunde, der bliver købt, de bliver købt som familiehund også. Det vil sige, at de skal kunne være tålige at være sammen med, både indenfor og udenfor. Og igen, der er flere forskellige midler og måder at gøre det på. Men hvis ikke man gør noget, så er man i hvert fald sikker på, at ens hund bliver krop umuligt. Vi har på de træningshold, vi har haft, set indtil flere hunde, som absolut ikke er medgørlige, når de kommer i en alder af 8 måneder. Og derfor vil vi gerne starte så tidligt som muligt. De fleste af jer har garanteret allerede en hund, der er ældre, men alligevel er der stadigvæk nogle ting, som I kan bruge i den her video. Og nu er det således, at man kan spole frem og tilbage og se, hvad man kan bruge og hvad man ikke vil bruge. Og det synes vi, I skal gøre. Og igen, vi skal huske på, at vores hunde, det er ikke robotter. Det er levende væsener. De er 100% individuelle. Der er aldrig nogen hunde, der er ens. Det vil sige, det er ikke sikkert, at hunde skal have det på samme måde alle sammen. Eller det skal de ikke. Man er nødt til at gå stille og roligt frem og se, hvad kan min hund bære? Hvordan, hvis jeg gør sådan her, hvad gør den så? Hvis ikke det virker, jamen, så er der noget andet, vi kan bruge. Og det, vi vil prøve, det er ligesom at komme hele vejen rundt om. Hvis ikke det duer på den her måde, jamen, hvad kan vi så gøre? Sådan, så vi har mere end én metode til at få trænet vores hund. At træne hund, det er et håndværk. Der er gode håndværkere, der er dårlige håndværkere. Når man skal træne hund, er det også en vigtig ting, at man kan time de ting, man vil gøre. Det vil sige, hvis man skal sætte lige ind mod hunden laver en fejl, jamen så skal det ikke komme 5 minutter efter, hunden har fejlet. Det skal komme sekundet, hvor den fejler. Hvis man venter 5 minutter, så må man hellere lade være. Så hjælper det ikke. Husk, at hvis man ikke bruger bare 5 minutter på sin hund, så lærer de i hvert fald ikke noget. Man kan kun få en færdigtrænet jagthund ved en masse flid og en masse træning. Og det har ikke noget at være så svært. Men hvis ikke man træner, så lærer hunden i hvert fald ikke noget. Og lige en allersidste ting. Vi vil bede om at lade være med at kopiere. Vi ved godt, det er fristende at kopiere. Men vi har brugt en masse tid. Vi har også brugt en masse af de penge, vi ikke har, til at lave den her DVD. Men en ting er sikkert. Hvis ikke vi får solgt nogen af dem, og de bare bliver kopieret, så kommer der ikke flere. Så holder vi tingene for os selv, og så er der nogle andre, der må lave noget for jer. Knæk og bræk, og skal vi se at komme i gang. Når man skal købe sig en valp, i det her tilfælde en spaniel, så er det vigtigt, at man har gjort sig nogle overvejelser om, hvad det er, man vil bruge hunden til. Markprøvepræmierede hunde har vist sit værd på prøver, det vil sige, hunden kan gå på jagt, den kan jage, den er lydig, den kan abortere uden at være hårdmundet, og der er ikke lyd i hunden.
En spaniel er ikke bare en spaniel. Derfor er det vigtigt, at man kommer ud og kigger på mere end et valpekuld hos en opdrætter. Det vil sige, at man kører ud hos 2-3 valpeopdrættere for at se, hvad har de og hvad gør de. Det er vigtigt, at valpene bliver socialiseret. De skal præges på børn, mennesker, lyde. De skal leges med, det vil sige, at de skal have lysten til at abortere. Alle de her småting skal ligge i valpen, når vi får den hjem. Derfor er det vigtigt, at det er en seriøs opdrætter, man kører ud og besøger. Så ikke bare, at det er en hund, som har stået i en valpegård langt nede i haven. Inden vi får hunden hjem, så kan det være en fordel at gøre sig klar over, hvad det er, man har tænkt sig, at hunden må og ikke må. Det vil sige, at hunden skal altid vide, hvad den ikke må, for det må den aldrig. Det den må, det må den altid. Når man har sat sig de ting i hovedet, så er man sådan set klar som familie til at tage imod sin lille hundevalp. Og når man får hundevalpen hjem, så starter den præning, den sociale præning, som hunden skal igennem som et medlem af familien. Og igen, det er lederskabsøvelser. Det er sit, når den skal ind ad døren. Det er sit, når den skal ud af døren. Når den skal ind i bilen, skal den sidde. Når den skal ud af bilen, skal den sidde. Alle de her små ting, når den skal have noget at spise, så skal den også sidde ned og vente, inden den får lov til at spise. Det er os, der bestemmer, og ikke hunden. For så bliver det 10 lange år eller mere, som vi skal have med hunden, i stedet for, at det er os, der bestemmer fra dag i dag. Det kræver selvfølgelig noget tålmodighed, men det ved man også, når man tager en lille 8-ugers valp ind, at det er ikke noget, der sker fra den ene dag til den anden. Et eksempel på, hvad hunden ikke må, er, at når vi kommer ud i haven, så lader vi nikrenden alene rundt i en stor have, som I kan se her, hvor alting hurtigt bliver spændende, i stedet for, at det er os, der bliver spændende. En valp, der er mere end 20 meter væk, den er meget, meget for langt væk. Det vil sige, at vi har hele tiden styr på, hvor vores hund er. Kommer den 10 meter væk, kalder hunden hjem. Rosen, når den kommer hjem. Sådan, så den ikke finder ud af, at kan den finde en sommerfugl, der er 20 meter væk, jamen, så kan den også finde en sommerfugl, der er 30 meter væk. Eller en gråspurv, eller en solsort, eller noget andet. Så sørg for at have hunden så tæt på som overhovedet muligt. Det samme gælder sig, når man kommer hjem fra arbejde. Det er også fristende at tømme postkassen. Og lave en kop kaffe og sætte sig ind og læse avisen. Og så har hunden løbet rundt og luftet sig selv i en halv time, inden vi lige får drukket kaffen færdig og læst avisen. Det er en for spaniel en dødssynd at lade hunden rende rundt alene på egen hånd. Det skal man for alt i verden undgå. Ja, ja. Kom. Ja, det er godt. At lade sin hund, det vil sige i det her tilfælde en spaniel, jage på egen hånd i haven, det er det værste, som også jeg har sagt før, der kan ske for en spaniel. Den lærer at jage på egen hånd, og en spaniel, der jager på egen hånd, den er hverken sjov at gå med, og for jagtkammeraterne er den absolut heller ikke sjov, fordi at den vil jage alt vildt op alene, den vil ikke samarbejde, og det er lige nøjagtigt det, en spaniel skal bruge til. Den skal jage kort under bøssen, og samarbejde om at finde vildt og få det nedlagt. Når vi snakker, hvad valpen må og ikke må, så en ting, som de i hvert fald ikke skal have i vores verden, det er pivdyr. Sådan et pivdyr her, det frembringer en lyd, når man trykker på det. Det vil sige, det finder en hund meget hurtigt ud af, specielt en valp finder hurtigt ud af, at den giver en lyd, når det er, at der bliver trykket på den. Det vil sige, at når vi kommer så langt, så hunden skal til at abortere vildt, så kan den finde på at trykke. Og hvis den trykker på vildtet, den forsøger at frembringe en lyd, og det vil sige, at den kan risikere at blive hårdmundet, fordi det har den lært, at det her det er sjovt. Så derfor, lad være med at give hunden et pipdyr, som frembringer den her lyd. Skal man lære noget, der er anderledes, så brug sådan noget her, hvis det skal være, men for alt i verden, lad være med at benytte jer den her.
Sådan skal det måske ikke lige se ud, når det er, man kommer ud af døren. Igen, en lederskabsøvelse. Hvis man lærer hunden at sidde, inden vi går ud af døren, så slipper man for, at står der eventuelt nogen ude på den anden side, så bliver det da ikke løbet ned af en flok hunde, eller den ene hund, man har. Vi prøver igen at få se, om ikke det kan lave et andet resultat, når vi går ud af døren igen. Som I kan se, det kan altså lade sig gøre. Med en hund kan det lade sig gøre. 5, 6, 7 hunde kan det også lade sig gøre. Men hvis ikke man træner det, så kan de det ikke. Og de kan lære det, når de er 8 uger, de kan lære det, når de er 10 uger, de kan lære det, når de er 12 uger. Nu er vi kommet indenfor. Og nu skal vi lære hunden, hvor det er, at den skal være, når den kommer ind i sit nye hjem. Det vil sige, herinde har vi stuen, herude har vi køkkenet, længere ude har vi bryggerset. Og hunden må være i køkkenet og i bryggerset. Ikke ind i stuen, det vil sige, at træder hunden over dørtrinet til stuen, så smider vi hunden ud igen. Og det er, man, der er man nødt til at være hård og kontant og konsekvent, at hunden skal aldrig i stuen. Den skal være i bryggerset og i køkkenet. Nej! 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 Og igen, når det er, at hunden gør det rigtigt, så bliver den rost, så den gør det hurtigt til noget sjovt og noget behageligt. Så ved den, at her må den være, herinde må den ikke være. Nej. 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 Det var godt. Det var godt. Det var godt. Det var godt. Nej. Dygtig. Dygtig. Det var godt. Og igen, sørg nu for at rose den ude på den anden side af stuen, så man ikke står inde i stuen og roser den. Det var godt. Dygtig. Nej. Dygtig. Sådan. Dygtig. Nej. Nej. Dygtig. Nej. Nej. Det var godt. Sådan. Dygtig. Kom. Hvor er du dygtig? Ja, det er godt. Ja. Kan I se, ganske hurtigt finder hunden ud af, jeg må ikke jogge hende over dørtrinet, så bliver jeg herude. Det er ikke noget, der tager lang tid. Det er ikke noget, der gør ondt, men man skal være konsekvent. Og så skal man være kærlig, når hunden finder ud af, at det, den gør, det er det rigtige. Det var godt. Det var dygtigt. Det var fint. Det var godt.
Hunden ser lidt lille bitte smule trykket ud, men den har også fået lært, hvad dens plads i huset er. Og når den har prøvet det i løbet af 2, 3, 4 dage, så er den lykkelig for, at det må være der, hvor den må. Og nu ved den, hvor den må være, og nu ved den, hvor den ikke må være. Og igen, når den ikke må være i stuen, så må den aldrig være i stuen. Når vi kommer indenfor, valpen kommer indenfor, så er der mange fristelser for lille hundevalp. Det vil altså sko, vanter, huer, alverdens ting og sager. Skulle hunden nu, eller valpen, samle en sko op, eller en vante, eller noget andet, så sørg for at få hunden hen til dig. Sig tak, lad være med rosen, lad være med skamrosen, fordi den gør jo rent faktisk ikke noget, som vi synes er rigtig godt, men den har dog samlet op spontant, og det er det, vi gerne vil have. Men lad være med at skælde hunden ud, således at den, hver gang den kommer med noget i munden, så får den skældet ud. For det er det, vi skal have hunden til, og lære den, at det den rent faktisk gør at samle op helt af sig selv, og kommer og afleverer noget, det er jo det mest fantastiske i hele verden. Så lad være med at skælde hunden ud, men sig tak, og lad være med at rose den, for så kommer den bare med den igen, og igen, og igen, og igen. Og så, på den anden side set, så lærer der også nogen at rydde op. Der er 10 børn, der har noget liggende på gulvet. Og kan de lære at fjerne det, så hun ikke løber og bider i det, jamen så er den ting jo reddet. Her kommer der lidt om hundekasse, hundebur eller hundegård. Det vi vil forsøge, det er at vise, hvordan vi kan få opholdsstedet til hunden, så vel at hunden ikke er til gene for nogen. Det vil sige, at den er ikke, står ikke i vejen, den går ikke i vejen, og vi ved lige nøjagtigt, hvor den er henne, så vi ikke får problemer. Så er vi kommet indenfor igen, og hvis man skal gøre livet nemmere både for sig selv og for hunden, så kan man anbringe dem i en kasse, aflukket kasse. Det kan være et bur, transportbur, det kan være hvad som helst. Det er bare et aflukket rum, hvor hunden kan være sig selv, og vi kan være, kan man sige, fri for hunden. Hvis vi ikke har tid til den, skal vi lave mad, skal vi spise, skal vi lave lektier med børnene, skal vi lave et eller andet, så kan vi bare lukke hunden ind. Og så ved vi, at i den tid, hunden er lukket ind i kassen, der får vi ikke nogen kontroverser. Det vil sige, at den bider ikke i noget, den ikke skal bide i. Den gør ikke noget af det, som vi har lært den, den ikke skal. Og samtidig med det, så får vi ikke de små komplikationer, som gør, at vi får problemer i vores videre træning. Fordi vi skal ikke skælde hunden ud. Og det gør altså det hele meget sjovere ved hundevalp. Nu prøver vi at lukke den ind i kassen. Til at starte med kan man jo også lige give hunden et par godbider med, så det ikke er den største straf i verden at blive lukket ind. Mathias, kom, kom. Det var godt. Dygtig. Og når man så har lukket hunden ind, i starten vil de nok skrige og hyle og gøre ved. Men gør jer selv en tjeneste. Lad være med at lukke dem ud, fordi de hyler. Luk ørerne, og så brug de 5 minutter, der tager på, at hunden holder op med at skrige. Når den gør det, så kan man lukke hunden ud. Det skal selvfølgelig ikke være lukket inde i flere timer ad gangen. Igen er det et godt sted at anbringe hunden, når det er nat, og man skal sove. Hvis ikke man har en hundegård, hunden bliver placeret i, så ved man, at derinde, der ligger hunden, og der bliver den liggende, så vi står op igen. Det var godt. Dygtig. Nu har vi set den lukkede kasse, der er blevet introduceret ude i bryggerset. Nu har vi en hundeku stående i køkkenet, som vi vil have, at hunden skal gå op i, når den kommer herind. I forlængelse af den lukkede kasse, som vi ikke skal, der skal vi ikke holde op med hunden. Der kan vi bare lukke og gå. Her er vi så nødt til at være mere konsekvente og lære hunden, at når du kommer derop, så skal du blive der, til du får en besked. Og igen, når du er derop, så er der fred. Så kommer der ikke nogen, der kommer ikke nogen børn, der er ikke noget, der sker ikke noget. Det er der, hunden skal være. Godt. Se. Godt. Thank you.
Nej. Bliv. Og igen. Hurtigt. Konsekvent. Stille og roligt sætter man bare hunden tilbage. Så finder jeg ud af, om det er altså ikke så forfærdeligt at være deroppe. Og igen har den lært at slappe af ude i kassen. Lærer den også hurtigt at slappe af, når den bliver sat op i hundekurven. Vi ved, hvor hunden er. Vi ved, hvad den laver. Og vi slipper for bitte små komplikationer, som vi skal bruge, eller kommer til at kæmpe med i lang tid, når vi skal til at træne hunden. Og igen, det kan være et fristed for hunden, hvor den har lov til at være og gå derfra, hvis det er det, man vil have. Det kan være et sted, den bliver sat op, og vi siger, at nu vil vi have kontrol over hunden. Det der var vigtigt, det er, at hunden ved, hvor det er, katten skal stå, hvor den står, og der skal den blive stående. Sådan så hunden er sikker på, når den bliver, er der noget, den bliver udtryk over, kan den smutte i kassen. Kommer der nogle børn med larmer, så kan den smutte i kassen. Børnene ved, der er ikke nogen, der går over til hundekassen, og hunden ved, der kommer ikke nogen over til mig. Så kan jeg være her for mig selv. Man kan lære hunden en kommando, der hedder op i kassen, eller kassen, nu prøver jeg at få hunden ud og lære den kommando, der hedder op i kassen. Det er det. Og igen, der bruger vi igen en godbid. Det var godt. Tjæt. Kassen. Ja, godt. Dygtig. Værsgo. Dygtig. Man kan også kaste den her belønning op i kassen. Men kan man nu få hunden gået op af sig selv, så er det at foretrække. Men man kan sagtens gøre det, at man trækker længere og længere væk fra kassen. Kaster belønningen op i kassen, samtidig med, at man siger kasse til hunden, og så går den op i kassen. Jeg siger her, det er altså ikke en straf at komme i kassen. Den har det faktisk meget godt med at være der. Og så roser vi lidt, og så kan vi gå vores vej. Et andet godt opholdssted til hundene er en hundegård. I ser her, hundene kan gå indenfor i tørvejr. Er der ikke en lem, så de kan gå ind, så kan man placere et hundehus i hundegården. Således at hundene kan gå i tørvejr, hvis det skulle blive regnvejr. De kan stå udenfor og få luft. Og så ligger de ikke og daser indenfor hele dagen. Børn og hunde, det er en god cocktail, hvis børnene er under opsyn. Det vil sige, at de er under kyndig vejledning af en voksen, hvordan og hvorledes man kan bære sig med en lille hundevalp. Det er i hvert fald vigtigt, at børn ikke leger fangeleje med hundevalpe. Fordi hvis de gør det, så har vi et problem, når vi selv skal til at træne med hundene. De skal heller ikke træne apportering med hundevalpene, fordi at børn har den vane, at de skynder sig at hive tennisbolden eller sokken eller hvad det er ud af munden på hunden så hurtigt som overhovedet muligt. Det vil sige, at hunden meget hurtigt finder ud af, hvad der er leg og hvad der er sjovt og hvad man i hvert fald ikke skal. Og det vil sige, så får vi problemer, når vi selv skal til at træne hund, og det har vi i hvert fald ikke lyst til. Men igen, børnene er jo nede på en højde med hunden, som vi andre ikke rigtig kommer, og de gør nogle andre ting. Børn er lidt mere vilde i deres bevægelser. Og det kan hunden godt bruge, når den skal socialiseres og den skal præges. Så børn og hundevalpe er en god ting, hvis det kan forenes i en fornuftig leg. Som I kan se her, så sidder børnene lige så stille og roligt. Valpen er tryg og afbalanceret. Og der er ikke noget vildskab i det, hvis man lader børnene rende rundt efter valpen og omvendt. Så bliver det en helt anden hund, og det er vi ikke interesseret i. Stille og roligt, og ikke noget panik. Det gør det helt meget nemmere. Hvad skal vi bruge, når vi skal træne vores spaniel? Når vi starter med vores valp, så er det en tennisbold. Og brug nu en tennisbold, som hunden kan se.
så noget, den kan se, når den triller hen af gulvet, triller hen af græsset, at det er noget, den kan se, så den får vækket sit instinkt, og den vil gerne hente og tilbage igen. Senere i processen, så begynder vi at skifte bolden ud med nogen, de ikke rigtig kan se, så de skal til at bruge næsen. Vil den ikke hente en tennisbold, så kan man bruge en sok, en sammenrullet sok med en knude på, og lad den nu lugte noget. Lad være med at tage den direkte fra skuffen, men have den på. Tag en af dem fra vasketøjskonen i stedet for. Det sætter lidt mere kolorit på det, og så er det måske lidt sjovere at være hund. Vi har tennisbolle med skin på, som også er godt, når vi er kommet så langt. Vi har en dummy. Der er den gode gammeldags dummy. Og så er der den her, som gør, at hunden ligesom skal arbejde, når den kommer ud. De fleste tilfælde, der giver den når den falder i nedslaget, så sætter den noget færdigt, men den ligger sjældent samme sted, som nedfaldet har været. Så hunden skal altså arbejde med næsen for at finde dummyen. Det kan vi vise om lidt, hvor vi kaster begge dummyer, og så kan I se, hvordan at den ene bliver liggende, og den anden den flytter sig altså. En hundesnor. En ganske almindelig hundesnor, som løsner sig, når det er, at hunden går ordentligt. Går den ikke ordentligt, så kan vi stramme til. Vender man den forkert, kan se, så trækker man, og den løsner sig ikke. Så husk at vende den rigtigt. Det kan også godt være, at vi i forløbet får brug for en lang line. Den har vi ikke lige nu. Men måske skal vi bruge den til vores hjemkald af valpen, hvis ikke den kommer, når vi kalder. Men det tager vi senere. Skal vi til at introducere hunden til skud, så kan vi køre på skydebanen. Vi kan selv få en til at skyde, enten med en startpistol eller en haglbøs. Men står man nu med en haglbøs, så lad nu være med at stå ved siden af hunden, når man gør det. Få en til at gå lidt væk og afgive et skud. Man kan bruge de her sådan indstik med fænghætter i. De giver ikke så stort et knald, men dog giver det et knald. Og igen, så har vi så også dummy med skin på, som vi kan bruge senere i forløbet. Vi har fløjten, det er nok den mest vigtige. Hvis ikke man kan pifte, så er det fløjten, vi skal til at bruge. Der er selvfølgelig mange forskellige fløjter, mange forskellige lyde. Den mest almindelige til spaniels er en Acme 210,5. Den findes i 211,5, og der findes lydløse fløjter. Der findes alt muligt, som man kan bruge. Det, der er vigtigt, det er, at man kan sine signaler. Og det er de samme signaler, der kommer ud af fløjten hver gang. Hvis ikke man kan det, så kan man i hvert fald heller ikke få hunden til at lære, at jamen, det her det betyder sit, det betyder stop, eller hvad det er, man vil. Hvis ikke det lyder ens, så kan man ikke få hunden til at lære det. Simpelt. Meget simpelt. Jeg kan prøve at vise de mest gængse fløjtesignaler, vi har. Vi har et hjemkald. Og der findes et vendefløjt. Eller nogen bruger kun et enkelt. Når den skal vende, så er der et områdefløjt. Hvis hunden er i, vi ved nu, er hunden i området, hvor ligger fuglen, hvor ligger haren, hvor ligger dummien, så kan man bruge områdefløjtet til at hjælpe hunden på vej til. Du skal blive i det område, fordi det er der, den ligger. Og så har vi til sidst sitfløjtet, som jo nok er det aller vigtigste fløjt, vi skal bruge. En lang faldende tone. Men igen, det er ikke så meget, hvad I gør. Det er mere, at I gør det samme hver gang til den øvelse, I træner. Eller når I er ude og fører hund, det skal være det samme hver gang, så er det nemmest for hunden. Som nævnt før, så vil jeg prøve at vise, at der er forskel på de to dummier. Den ene, den mest normale dummy, den lander og bliver liggende. Den her, den lander, men den ligger sjældent det sted, hvor den lander. Nu prøver vi en gang.
Det, man mange gange ser, når vi har valpe til træning, det er, at en valp samler op, men løber den modsatte vej. Og det er fordi, at har den stået i valpegården sammen med sine kuldsøskende, så skal man tage en bold, eller hvad det nu er, hunden har fundet, og så løber den den modsatte vej, hvis den gerne vil beholde det. Det er nøjagtigt det samme problem, vi har, når valpen ikke vil aflevere til vores hænder, at den samler noget op, men den er vant til, at vi tager det alt for hurtigt. Så når vi træner det her, at valpen skal hente en bold, eller en sok, eller noget andet, så lad være med at have fokus på tennisbolden. Ha' fokus på valpen, løber den væk, kald på den, når den kommer igen, så klap den, ros den, og fortæl den, at det er det mest fantastiske, og det den gør, at den kommer, men lad være med at tage tennisbolden. Så kan man lige så stille og roligt rose hunden, og læste tennisbolden ud af munden på den, når den har fået lov til at stå med den i et halvt minut. Måske lidt kortere, måske lidt længere. Men hunden glemmer, at den har tennisbolden i munden. Og når den har glemt det, så kan vi tage den og kaste den igen. Og så fremdeles. Men hvis vi er hurtigt til at stjæle tennisbolden, så går der ikke ret lang tid før, at hunden finder ud af, ved du hvad, jeg løber den anden vej, så er jeg sikker på at have mit bytte for mig selv. Det er også vigtigt, at man roser hunden, mens den har bolden i munden. Hele tiden rosen, slipper hunden bolden, så roser vi ikke mere, så hunden hurtigt finder ud af, det er godt, når jeg har bolden i munden, men jeg får ikke noget rosen, når jeg har sluppet bolden. Således lærer vi, at hunden heller ikke bare skal slippe sin bold eller sin dummy, når den kommer hjem, for at vi skal kaste igen. Nej, den finder ud af, at jeg får rosen, når jeg har den i munden, så holder jeg gerne, så far eller mor er tilfreds med det, jeg laver. Når det virker på hjemmebanen, det vil sige, virker det hjemme i stuen og virker det hjemme i haven, så kan vi godt trække et andet sted hen, det vil sige, her er vi gået i skoven, og igen lader vi valpen løbe lidt rundt om os, søger noget kontakt, så får den ros, og når vi har snakket med den nogle gange, og vi har rost den, så kan vi tage tennis på den frem og lave nogle små korte aborteringer. Således at hunden finder ud af, at selv når den kommer ud i skoven, så betyder det også, at den skal ud og samle op og hjem igen. Og igen, ros, ros, ros er det vigtigste våben, vi har til at fortælle vores hund, og det vigtigste middel, vi har til at fortælle vores hund, at det er rigtigt, det den gør. Men husk nu, at hvis ikke det virker hjemme i haven, så virker det altså heller ikke ud i skoven. I skoven er der mange flere fremmede lyde, der er fremmede dufte, der er noget, man kan blive bange for. Så det er vigtigt, at det skal virke på hjemmebanen, før at man tager ud og prøver det ud i skoven. Når vi har taget hunden ud i skoven, eller det kan også være på græsplænen, så forsøger man at lave en masse lyde. Prøv at lægge mærke til, hvor mange forskellige lyde man laver med munden, således at hunden finder ud af, at man er interessant. Hvis man bare kaster en tennisbold og lader hunden løbe ud og hente, og ikke gør mere ved det, så finder hunden hurtigt ud af, at der er noget andet, der er interessant, end at komme hjem. Det vil sige, at hunden skal ikke kunne distraheres af noget. Og lige så snart den gør det, så kan vi kalde hjem med de her små lyde, vi kan lave med munden. Og vi hjemkalde og alle de her små ting, som vi har lært hunden hjemme i stuen og hjemme i haven. Som I kan se, så er det hele sjov og ballade. Der er ikke noget disciplin, der er ikke noget tvang, der er ikke noget, man skal. Det eneste, man skal, det er rent faktisk at være glad og komme hjem. Så går det hele op i en højere enhed, når vi på sigt skal til at lægge noget dressur i hunden. Men lige nu og her skal det være sjovt at være sammen med far eller mor, eller hvem det er, der træner. Nu er vi kørt en tur til vandet. Og nu skal vi se, om valpene har lyst til at gå i vandet. Vi prøver i første omgang bare at tage et par valpe med ud og gå en tur ned til vandet for at se, om de går i frivilligt. Og hvis de gør det, så kan det være, at vi må tage en hund ud, som er lidt større, som har lyst til at gå i vandet, så vi kan se, om det kan opmuntre dem til at gå med i vandet. Sidste mulighed, det er, at vi vil tage tvinge hunden med i vandet, men det vil vi gerne slippe for, så lad os se, om ikke vi kan få det til at fungere på den anden måde først. Yep.
er sommer, og når det er sommer, så er vandet så varmt, eller i hvert fald så koldt, så vi kan tillade os at gå med i vandet. Så er det af med sokkerne og skoene, og så prøver vi at se, om vi kan få hundene ned. Kom. Som vi kan se, så blev de lynhurtigt fortrolige med det våde element. Nu kan man både slås og lege og det hele i vandet. Til trods for, at det for bare 5 minutter siden så ualmindeligt farligt ud, og man aldrig havde prøvet noget lignende. Så igen, det der er vigtigt, når man går ud med de her små valpe, det er, lad være med at gå ud, mens vandet er for koldt. I øjeblikket er vandet 18-19 grader lige til, at lille hundevalg kan blive kølet af, uden at det bliver for voldsomt. Ja. Når vi nu er ved stranden, så kan vi så godt lave en lille abortering på det lave vand. Det skal ikke være en 30 meter abortering ude i vandet, langt ude i vandet, som hunden ikke kan komme ud til alligevel. Nu tager vi en tennisbold og kaster en halv meter ud i vandet, og så får vi hunden til at hente tennisbolden i vandet. Så har den prøvet at abortere det våde element. Som I kan se, så er det ikke spørgsmål om at kaste 20 meter væk. Det er spørgsmål om, at man får succes med det, man gør. 1 meter ud i vandet, det er nok for i dag. Næste gang kaster vi lidt længere, og så fremdeles. Man skal starte et sted, og nu starter vi på 1 meter. Nu skal nok komme længere ud. Og igen, hvis ikke man træner det, så lærer det aldrig. Nu har vi været ved stranden og trænet og hygget os. Men igen, det hele det skal flyde sammen og falde sammen, så nu har vi hygget os med en abortering i vandet. Nu skal vi så lige have en skal op i kassen, og det vil sige, at vi sidder med øjenkontakt, før vi hopper op i kassen. Kæs, sit.
Dygtig. Sit. Op i kassen. Kas. Kas. Dygtig. Dygtig. Sit. Dygtig. Fint. Vi kan lige så godt vente til det. Den skal lære det, og den kan lige så godt lære det i dag, som den skal lære det i morgen eller dagen efter. Og det virker. Nu er vi kørt på skydebanen, og hunden har siddet i kassen et stykke tid i bilen og hørt på, at skuddene brager derudaf. Og nu tager vi hundene i snor, tager en hund i snor og går en lille tur med dem, så de kan vende sig til skuddet. Der er flere måder at introducere hunden til skud. Jeg bruger, eller vi bruger, at tage på skydebanen. Når hunden er tryg i kassen, så tager vi på skydebanen. Er man nu ikke i en situation, hvor hunden føler sig tryg ved skuddene, jamen så parkerer man 2, 3, 400 meter væk fra skydebanen, lukker bagsmækken op, så hunden kan vende sig til skuddene, og derefter kører vi gradvist tættere og tættere på, således at hunden stadigvæk føler sig tryg, men vi nærmer os skydebanen mere og mere. Vi kan fodre hunden i nærheden af skydebanen, således at hunden finder ud af, at jamen, skud er ikke farligt, skud er noget godt. Således kan vi stille og roligt bevæge os mod skydebanen, og i løbet af 14 dage, 3 uger, så har hunden oplevet skuddene på tæt hold, og kan gøre, som vi har gjort her, komme ud og gå en tur på skydebanen. Og når hunden føler sig helt tryg, så kaster vi en tennisbold, og så er det hele faldet i en højere enhed, det vil sige, at hunden får noget sjovt ud af at komme på skydebanen, og vi får trænet vores hund og vende vores hund til skud. Når vi træner spaniels, så er øjenkontakt en vigtig del af vores træning. Hvis ikke vi har øjenkontakt til vores hund, så kan vi ligesom heller ikke dirigere på den, når vi skal til at rapportere, og der skal dirigeres. Skal man dirigere på en hund, som sidder og kigger den modsatte vej af, hvor vi står, jamen så kan vi jo ikke give hunden en retning. Så derfor er det vigtigt, at vi har øjenkontakt til vores hund. Det træner vi allerede i et meget tidligt stadie, at vi viser hunden, kigger du mig i øjnene, så får du en godbid. Og senere så bliver det, kigger du mig i øjnene, så får du en tennisbold, og så fremdeles. Men nu prøver vi at lave en lille hurtig sitøvelse, og så viser vi, hvordan vi træner med en godbid. Det var godt. Ja, det er godt. Ja. Sit. Vi viser hunden en godbid op ved vores øjne. Og når hunden kigger op i vores øjne, så får den en godbid. Den godbid skal komme lige så snart hunden kigger, så vi hurtigt kan lære hunden. Kigger jeg op på far eller mor, så kommer der en godbid. Øjenkontakt. Det er sådan, det skal være.
Nu har vi her en lille valp på snart 12 uger, som har fået snor på for første gang i sit liv. Og nu skal vi ligesom prøve at se om han kan finde ud af at gå i den her snor. Han er ikke så glad for det, men nu prøver vi at rose og få ham glad igennem turen i snor. Kom, kom. Her er det godt. Her var du dygtig. Her er det godt. Her er det dygtig. Det vi kan se Michael gøre her, det er, at han hele tiden er opmærksom på hunden, holder øje med, hvor den er, og prøver at nogenlunde øjenkontakt med den. Roser den lige så snart den gør noget, der er rigtigt. Hele tiden roser, måske korrigerer den en lille smule i snoren. Hvis den går lidt langt frem, så får den en lille bitte ryg. Prøv lige at få lidt kontakt med den, men den er sådan lidt trykket af situationen. Altså, masser af ros. Masser af ros. Lille let ryg. Snoren får hunden til side. Samtidig med en øvelse, hvor der bliver gået i snor, er det også en øvelse, hvor man træner bliv eller sit. Det bliver kombineret begge dele nu, og lige en lille øvelse, hvor man sætter hunden af, går man bare lige en halv meter tilbage. Så går vi det igen. Og se, om hunden sætter sig ind foran Michael, eller han drejer sig ind, så han sidder foran. Og det er jo endnu et skridt på vejen mod, at vi vil have hunden til at sidde der senere, når hunden kommer hjem. Når der bliver ros, så bliver der ros stille og roligt. Ikke noget vildt og voldsomt. En lille kæl under hagen. Samtidig med, at man kan se hunden i øjnene. Og den højre hånd lidt op i. Så er lige hjemkant. Ups. Hjem. Sit. Der er ikke så meget flagren rundt, når man kommer hjem. Der er kun lige en vej. Det er lige hjem og sid. Hør lige før, så skulle den lige til at snuse til eller andet, så får den lige et nej. Nej, kom. Den skal koncentrere sig om at gå over. Lige let ryg, når der stopper. Sit, bum. Lige hjem og sidde. Masser af ros.
sit. Nu prøver vi en sitøvelse. Til at starte med gør vi det i snor. Det vil sige, at det her det er en sitøvelse, der er kombineret med øjenkontakt. Så vi prøver at få hunden til at komme og sidde. Kæs, kom. Kom. Kæs. Sit. Dygtig. Værsgo. Og når hunden gør det rigtigt, så roser vi stille og roligt. Det er da vigtigt, at hunden får roser, og den finder ud af, at det er rigtigt, det den gør. Og igen, det skal være så stille og roligt som muligt. Hvis man gør det vildt og voldsomt, så sker der jo det, at hunden ikke kan finde ud af, hvornår den skal sidde stille eller ej. Så er det måske i orden at være vild, og det skal vi ikke. Skal vi få en lille ark i midt i en myretue, det der. Nu har I set sitøvelsen, der er kombineret med øjenkontakt, håndsignal. Grunden til, at hunden sidder foran mig, det er, at når vi skal til at gå på jagt, og man skal stå og skyde, så de fleste fasaner, eller fugle, man skyder, de lander bagved en. Det vil sige, at man har altid fokus på hunden. Og hunden, kan man se, hvis den smutter forbi en, så kan man se det, når den sidder foran. Sidder hunden derimod på siden af os, så når man ikke at se noget som helst, før hunden kommer tilbage med en fasan i munden, eller i hvert fald har forladt den plads, den er blevet angivet. Derfor sætter vi altid hunden foran, og igen, førhen var det meget brugt, at man lod hunden gå bag om en hele vejen rundt, og skal sætte sig om på den anden side. Men har man nu en hund, der skal rigtig meget på jagt, så kommer en hund til at gå ufattelig mange forgæveskridt ved at gå hele vejen rundt om en og skal sætte sig ned, og igen, kan det også være, at hunden når at lægge eller smide apporten om bag ved os. Det slipper vi for, hvis vi ved, at hunden kommer lige hjem hver gang, sætter sig ned, eller i hvert fald står foran os og afleverer. Det er stadigvæk valpetræning. Det er valpemotivation. Men det, mange springer hen over, meget let og elegant, det er sit-øvelsen. Og det er sit og blive siddende, til man får anden besked. Det er gerne der, hvor de fleste hunde de fejler. Og hvis ikke de kan sidde stille, så lærer de det aldrig. Så man kan lige så godt lære en lille hund at sidde stille og forholde sig roligt i længere tid i gang. Det skal igen selvfølgelig ikke vare 10 minutter, men kan man få hunden til at sidde ned i 10 sekunder, så kan man også øge det til 15, 20, 30 sekunder. Men hvis ikke man prøver det, så lærer de det ikke. Og de kan lige så godt lære at forholde sig roligt så hurtigt som muligt. Det var godt. Yes. Sit. Man kan tage et skridt væk. Stadigvæk have øjenkontakt til hunden. Stille, rolig rose. Dygtig. Så dygtig. Sit. Dygtig. Man kan gå et skridt til siden. Eller to skridt til siden. Det, der er vigtigt, det er, at man ikke går hele vejen rundt om hunden. For det hunden vil ligesom gerne holde øje med sin fører. Og når den gør det, så rejser den sig op, for den kan alligevel ikke dreje hovedet 360 grader rundt. Kan man våge at gå et skridt længere. Men igen, hele tiden husk at rose hunden. Det er nok for den her gang. Nu har den prøvet at sidde stille. Den klarer det fint. Så for ikke at ødelægge noget, så stopper vi. Det var godt. Kom. Ja, det var godt. Nu skal vi lære hunden
at sidde og blive siddende, når vi går fra dem. Det vil sige, vi tager snor på og starter med at lære hunden at blive siddende i snor. Så udbygger vi det og kan gå længere og længere væk. På et tidspunkt kan vi kaste en tennisbold, og hunden bliver stadigvæk siddende. Det har ikke noget at være en tennisbold, det kan være alt muligt andet, men i det her tilfælde bliver det en tennisbold. Og hunden skal stadigvæk blive siddende. Og igen, rose den, og når lektionen er færdig, giv den en tennisbold, den kan komme ud og hente og tilbage igen. Så ender det hele op i en succes. Rejser hunden sig, så er det tilbage igen. Den har snor på igen, den kan mærke, den er stadigvæk i kontrol. Så kan vi sagtens stadigvæk bevæge os lidt længere væk, for hunden er sikker på, at vi har snor på den. Bevæge os rundt om hækken. Sit. Sit. Så er der en hækken. Tilbage med hunden igen, når den rejser sig op. Igen. Samle op. Når man går rundt om hækken, så kan man stadigvæk nå at skrige, hunden skal forbi mig for at få fat i bolden. Det kommer den ikke. Havde jeg nu kastet den til den side, så har jeg aldrig fået fat i hunden, før den havde fået tennisbolden. Så kan jeg ikke skælde den ud, fordi den har ikke gjort noget forkert, den er kommet og hentet. Og jeg skal ikke skælde den ud, når den har tennisbolden i munden, for så får jeg den aldrig til at komme og aflevere igen. Så derfor, vær nu smartere end hunden, så kommer vi længst. Og selvfølgelig skal hunden også have sin belønning. Når det er, at man træner sit med sin hund, så sørg for altid at have et øje på hunden. Det kan ikke lide noget, at man tror, at hunden bliver siddende, når man vender ryggen til. Virkeøjen i nakken. Derfor bliver vi nødt til at kigge på hunden hele tiden. Så husk at holde øje med hunden, lige meget hvor I går hen. Vi kan stole på den, men vi kan aldrig være sikre, når vi vender ryggen til. Man skal også huske at rose hunden der, hvor den sidder. Det er ikke nogen straf at blive sat af. Den får ros for det, den gør. Og når vi har rost den, så kan man gå væk igen. Men det skal bare ikke være en straf at blive sat af. Den skal stadigvæk kunne synes, at det her det er sjovt. For det her det er en øvelse, som for hund. Det er jo først nu, at hunden den sådan for alvor bliver sat under en form for pres. Ellers har det hele kun været lege og lege og lege. Men nu begynder vi at tvinge hunden til, at nu skal du blive siddende. Det er noget, vi skal bygge på, når vi skal rapportere og se på sigt, hvor vi
skal have hunden til at blive siddende, inden den får lov til at abortere. Det er ikke noget, vi har brugt. Jet. Jet. Sit. Dyk. Det er ikke noget, vi har brugt før, men nu skal vi have sat en lille smule træning i hunden, og en lille smule, at den skal altså, lige meget, hvor meget den ikke har lyst til det, så skal den blive siddende. Normalt er en spanielev en aktiv hund. Det er jo den, der skal jage for os. Men igen, så skal den kunne forholde sig roligt. Det vil altså, om vi skal bruge hunden til almindelig jagt, og den skal kunne sidde, når vi bliver sat på post, så kan det ikke nytte, at vores hund ikke kan finde ud af at sidde på sin hale. Det kan, en sult kan tage 5, 10, 15, 20 minutter, og derfor skal hunden altså kunne sidde ned og forholde sig i ro. Det samme, hvis den skal på markprøve, så skal man, hvis man går på en parsøgsprøve, så skal hunden altså kunne forholde sig i ro, når det er, at markerhunden er ude på en abortering. Den kan også i flere tilfælde tage længere tid. Ergo skal hunden altså kunne forholde sig i ro, når den får sin kommando. Så derfor er det igen en umådelig vigtig ting i hundens træning, at den kan sidde og blive siddende. Nu har vi startet på græsplænen, hvor hunden skal sidde. Men vi er jo hele tiden nødt til at øge tingene, og vi er nødt til at gøre det sværere og sværere. Nu prøver vi at tage valpen og gå ind i hønsegården. Og selvom den kommer ind i hønsegården, så skal den jo forholde sig i ro. Men der er det jo igen. Nu starter vi altså med snoren på, og så kan vi øge sværhedsgraden, hvis det er, at hunden kan magte det. Men så længe vi har snor på, så er det også, der bestemmer, hvad hunden skal. Kom. Godt. Kom. Sit, kom. Sit. Dygtig. Sit. Sit. Det er første gang, at valpen er i en hønsegård. Så et eller andet sted er det rent faktisk positivt, at det er tennisbolden, han løber efter, og ikke hønsene. I kan se, hunden sidder jo forholdsvis fornuftigt. Der sker jo noget nyt omkring valpen. Men alligevel så sidder den stadigvæk på hælen.
Jet, sit. Dygtig. Og igen, når man kaster den her tennisbold for hunden, sørg for at kaste den rigtigt. Hvis man vælger at kaste den, så kast den lidt længere, hvis man ved, at man skal imellem hunden, så chancen for, at hunden får fat i den hurtigt, er mindre, end hvis det er, at man kaster kort, og hunden kun skal bevæge sig 1 meter eller 2 meter, så når vi den måske ikke. Kast den lidt længere, hvis vi ved, at vi skal gribe ind, eller vi i hvert fald er tæt på at være sikre på, at vi skal gribe ind. Så kast den lidt længere, så vi ved, at hunden skal arbejde noget mere for at finde den. Det vi kan se nu, det er, at valpen er blevet større. Vi har trænet med tennisbolden. Vi har sørget for ikke at stjæle tennisbolden ud af munden på hunden. Nu kan vi kaste tennisbolden. Hunden kommer og afleverer uden problemer. Men igen, sørg for at lade være med at tage tennisbolden ud af munden på hunden. Selvom den kommer fint hjem og afleverer, rosen, klap den lidt på hovedet og tage tennisbolden, når hunden har vendt sig til, at vi rører ved den. Kæs. Når vi træner apportering, så er det heller ikke afgørende, hvor langt man kaster. Det, der er afgørende, det er, at vi får en succes med det, hunden skal gøre. Hvis ikke den kan apportere og løbe ud på 5 meter og komme tilbage og aflevere, jamen så lad være med at kaste ud på 5 meter, så nøjes med at kaste 1 meter eller 2 meter. Vi er nødt til at starte afsted, og hvis vi kan finde ud af, at hunden magter det på 2 meter, så er der jo ingen grund til at kaste den 5 meter væk. Så gør det nemt for jer selv og for hunden, så opstår de færreste dårlige situationer, således at vi hver gang vi går ud, eller de fleste gange vi går ud, så ender det hele op i en succes, i stedet for at vi får bøvl, og vi skal arbejde os meget mere ud af tingene, end det i virkeligheden er nødvendigt. Når I skal sende hunden på en markeret apportering, så prøv at sende hunden på den samme måde hver gang. Det vil sige, at hunden får en retning, så hunden aldrig er i tvivl om, hvor den skal hen. Hvis hundens hoved peger den modsatte vej af dummying, så kan I være næsten sikre på, at hunden løber den anden vej. Og så har man igen et problem, så skal man stoppe hunden, trække den tilbage igen og sende den på dummien igen. Hvis man sørger for, at hunden altid vender rigtigt, kaster dummien og sender den på samme måde hver gang, så får man løst et problem, uden at der rent faktisk kommer et problem. Og man er meget hurtigere til at få hunden til at forstå, når den skal dirigeres på blinde apporteringer og deslige, at når den får en retning, så skal den løbe til den får anden besked. En spaniels fornemmeste opgave er at jage og finde vildtet. Har man købt en valp efter makropræmierede forældre, så kan man være næsten sikker på, at det er noget, der er så nedarvet, at hunden nok skal komme i gang med at jage på et tidspunkt.
Men man kan jo ikke forvente, at en 8-10 ugers valp skal indvende skovbunden i den alder, den har. Så ergo er vi nødt til at introducere den til det, den i virkeligheden skal, altså at jage. Den skal holde kontakt til sin fører. Det vil sige, lige så snart den kommer mere end 5, 6, 7 meter væk, så skal vi ligesom gøre hunden opmærksom på, hvor skal du hen. Det vil sige, vi forsøger, lige så snart hunden vender halen til, så skifter vi retning, så hunden finder ud af, hvor far eller mor henne. Jeg skal lige holde øje med, hvor de er. Og langsomt finder hunden ud af, jeg skal ikke så langt væk, før at mor eller far går væk. Så jeg må hellere holde øje med, hvor de er henne. Så kan man lige så stille og roligt lægge en tennisbold ud i området, så hunden også finder noget færd. Uden at det skal være det hele store cirkus, så er det stadigvæk en god ting, at hunden lærer. Hvis den har lyst til at apportere og samler spontant op, at der kan ligge en tennisbold eller noget andet, et skin eller hvad man ellers har tænkt sig at bruge. Således at hunden finder noget godt ud af at bruge næsen. Men igen, holder hunden kontakt, så skynder vi os at rose den og sender den afsted igen. Ved at bruge en masse lyde, såsom bruge munden eller klappe hænderne, så holder vi hele tiden hunden i gang. Og hunden ved, at lige så snart der sker noget, så skal den holde kontakt. To, tre minutter kan være nok til hunden, at nu kan den ikke bære mere. Men det kan man finde ud af med sig selv og se, går hunden hele tempo og ikke vil gå mere. Jamen så er det nok, så har vi nok overtrænet lidt, og så stopper man bare, inden det bliver til problemer. Så nåede vi til vejs ende med denne DVD. Som I kan se, nåede vi ikke til den færdige hund. Men vi fik da givet nogle tips videre til, hvordan vi tror og mener, at det kan lade sig gøre at træne en hund, fra den er helt ung til ung hund. Hvis der er opbakning omkring DVD'en, så laver vi gerne en fortsættelse. Vi ønsker jer knæk og bræk med træningen.